Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg er hjemme hos mine forældre, og jeg er kommet med en lille underlig idé. En lille underlig udfordring, som jeg vil udsætte mine forældre og lillebror for. Mor, er Max vågen? Nej. Altså, Max og jeg, vi havde en aftale i går. Vi skal op og filme i morgen, Max. Jeg kommer og vækker dig klokken 10. Okay? Er du fucking bims, man? Jeg fik et chok. Godt, men nu når vi alle sammen er vågen, kommer vi lige herhen. Kom hid. Max, tag en t-shirt på. I dag har jeg jo selvfølgelig planlagt nogle sjove ting for dagens video. Det her, det er faktisk en slags udfordring, hvor at I skal spille de her karakterer. Nej. Så jeg har selvfølgelig taget lidt udklædning med. Jeg gør det. Vi stopper. Vi er ikke færdige endnu, før det bliver værre. Når jeg har tildelt jer denne karakter, I får, så skal I være den her karakter og bestille noget mad på en drive-in. Så far, hvis du er en diva, så skal du rulle op og sige, kom nu med mig. Jeg vidste selvfølgelig godt, det her det ikke ville være noget, der ville være totalt mega positiv stemning over. Så jeg har købt noget lokkemad. Så jeg har faktisk taget noget mere med. Nej. Jeg har faktisk taget en præmie med. Og denne præmie har en værdi. Denne præmie har en værdi af 1400 kroner. Ej! 1400 kroner? Ja, jeg ved i hvert fald, at det er noget, I alle kan bruge. Jeg ved faktisk ikke, om der overhovedet er nogen af dem, der bliver glade for den her. Den, der spiller sin karakter allerbedst, vinder præmien. Og far, jeg har taget lidt med til dig, og du skal spille den her diva. Du skal finde din indre diva frem, som vi alle sammen ved, du har inde i dig. Kommer du ud, så vi kan se skønheden, far? Mor, okay. Den karakter, du skal spille, det er en rocker. Jeg har faktisk taget den her rocker på ryggen. Så mor, er du klar? Ved du allerede, hvordan du skal spille, mor? Ja, jeg har fuldstændig styr på mig. Max, du skal faktisk være en hippie. Ja. Jeg skal bare have en burger. Og gerne en af de grønne. Kom ud, Max! Ej, hvor er du lækker. Love, peace, respect. Det var lige lidt John Lennon. Jeg tror altså godt folk, de kan se, det er nok alt her. I skal bestille mad som den her karakter. Og mig og Naja, vi kommer til at bedømme, hvem af jer, der spiller den her karakter allerbedst. Ej, hvor hold, jeg mega hvid. Den gider ikke lige gøre mig brun, mor. Skal du købe noget solcreme? Du skal op med den her, far. Kom så. Hurtigere. Hvad far, skal vi lige prøve at få dig ind, mere ind i den her rolle her? Nej. Kom nu, far. Jeg har lige været ved tandlæge, det var det her, det er værd. Nu nærmer vi os sammen med McDonald's. Nu er det nu. Hej, velkommen til, hvad jeg gør for dig. Hallo. Hej, hvem er det? Hvad kan jeg hjælpe med? Hej, når du er derinde, jeg skal have nogle burger. Ja, hvad er det for nogle burger? De der med ost, siger jeg lige. Hvad sagde du? Dem med ost, dem skal jeg have en. Altså er det 10 kroner, hvad? Jeg skal have en. En af dem? Nej, tre. Så skal jeg også have sådan en shaker. Ja, en milkshake. Hvad? En milkshake? Er det med mælk så? Ja. Jamen så skal det sådan en milkshake. Skal det være med jordbær, chokolade eller vaniljesmag? Hold op. Så tror jeg bare, at jeg skal have en jordbær. Er det en stor en? En stor? Ja. Nej, nu bliver du godt nok... hvad kan jeg få? Lille, mellem og stor. Nå. Jamen så tror jeg, at jeg skal have en lille. Ja. Og så skal jeg også have sådan en kartoffel. Hvad for noget? Hvorfor kan jeg ikke se dig? Det tager du næste video. Er jeg færdig nu? Nej, jeg skal også have en kartoffel. Ej, kom så. Jeg skal bare have en pomfrit. Jeg kan bare gøre det til en menu, så. En menu, du lige pludselig. Ja, det er bare slet bare billigere for dig, når du er lige ved. Nå, det kan vi godt lide, jo. Så gør vi det der. Hvor skal jeg hen, så? Du tager bare lige ud. Skal jeg gå lige ud? Godt, jeg går lige ud. Vi ses. Ej, nej. Er det dig? Ja, hej. Nå, er det dig, det er Frita? Ja, det hedder jeg ikke.
Nå, mange tak. Mange tak. Farvel. Ej, far, nu kører. Og mor, du skal jo være rocker. Skal jeg krabbe og have nogle kage, mand? Jeg tror faktisk, vi ville blive bandlyst, hvis vi gjorde det samme sted. Så nu kører vi over et andet sted. Nu skal vi over til lavkagehuset. Krabbe, ikke noget plads på det her skide sted her, mand. Ej, nej, nej, nej. Ej, jeg kan slet ikke have det. Pas ikke krabbe på de fuser, eller jeg skal lige ordre dem over, mand. Mor, det kunne de altså godt høre. Ej, nej, nej. Ej, hvad skal jeg sige? Det er med ansigt på det her. Ej, det er med min tur, det her. Hanne, nu kører lige forbi. Du kørte for langt. Ej, skal jeg bestille det henne her? Ej, det er det her vindue, jeg skal bestille noget. Ja, de sygeste tømmerdrenge. Jeg tænkte, har du noget kage med noget alkohol? Nej, det er der ikke. Er der romkugler? Jo. 4 romkugler. Det er noget andet. Ja. En romsnit. Først om, ja. Ja, det var det hele. Hov, jeg tror, jeg smed. Kan jeg lige tjekke det der? Ups. Så må du have en syg god dag. Jeg fik da lidt med sprut i. Så Max, så er det din tur til at præstere. Og den her gang tager vi Burger King. Hej, velkommen til Burger King. Hjælp dig. Hej min ven. Jeg tænker i hvert fald, jeg skal have sådan en der cheeseburger. Cheeseburger? Puha, jeg har godt nok meget. Vidste du godt det? Så skal jeg også bare lige have sådan nogle der... sådan nogle cheese tops. Har I dem cheese tops? Ja, hvor mange skal du have dem? Jeg tager bare 4. Love ja. And peace, min ven. Du må gerne gå frem til første vindue. Det vil jeg gøre. Ha' det godt. Tak skal du have. Den her, den er god til dig, min ven. Ha' det godt. Love, peace and respect. Så kom vi alle sammen igennem min udfordring, og I alle sammen klarede den faktisk. Så nu er det bare, hvem af jer, der klarede det bedst. Velkommen til dommerpanelet, Naja. Mm. Hvorfor har du egentlig et håndklæde over hovedet? Fordi jeg har været i bad. Okay. Men Naja, vi skal altså fundet en vinder, den her. Altså, far han gjorde det godt, han overraskede faktisk meget. Virkelig? Altså, men der er et lille minus med far, synes jeg. Og det er, at han ligesom ikke rigtig spillede den rolle, som vi gav ham. En milkshake? Er det med mælk så? Han var ikke sådan, okay, hvornår kommer det her, kom ned. Han var mere sådan, hvad? Hvad? Han har spillet lidt mere en, der ikke forstod noget. Det gode var jo også, at han holdt rollen hele vejen igennem. Hvor mange point giver vi far? Jeg vil nok sige 8. Mor? Ej, det er det her vindue, jeg skal bestille noget. Jeg synes ikke, vi har mor på toplisten her. Nej, det synes jeg ikke. Jeg havde regnet med, at hun sådan var lidt mere... Jeg vil sige en god femmer. Så har vi Max. Love and peace, min ven. Jeg kan godt lide, at han kom med de her udtryk. Peace, fred. Han var sådan meget nede, hvilket var lidt irriterende for personalet. Ja. Er han højere end far? Nej. Han ligger måske på en 7'er. Ja. Truckerfin! Velkommen, far. Hvem tror I vandt den her udfordring? Mig. Max, du fik en ren 7'er. Og du gjorde det så fedt, og du var sådan rigtig... Ja, og du var bedre end mor. Ja. Mor, du fik en ren 5'er. Ja. Det var bare ikke godt nok. Det var bare ikke godt nok. Og far, du får 8 point, så du er faktisk... Ej, for... Yes, oh my god. Du gjorde det rigtig godt. Du følte for rollen. Ikke lige den rolle, vi bedte ham. Han havde bare ikke den rolle, vi bedte ham. Men han er lige mig. Pak den op, far. Yeah. Ja! Altså, det skuffer dig. Var jeg så dårlig? Ja. Ta-da! Nej, var det godt, var det godt, du vandt! Mor, det er ikke din. Ej, en Apple TV! Apple TV! Nu synes jeg, I har ligesom levet under en sten og været meget i fortiden og ikke rigtig bevæget jer hen mod fremtiden. Så nu får I lov til at mærke lidt af fremtiden. Nej! Sådan noget fancy, fremtidsagtigt noget har jeg ikke kan set før. Kan vi finde ud af sådan noget fancy fancy? I skal lige se, hvorfor at jeg synes Apple TV er nice. Man kan bare lige gøre sådan her. Ej! Ej, jeg vil også have min telefon til det. Oh my god, du er i fjernsynet. Oh my god. Jeg forstår aldrig, om ski er den her. Se far, du kan gå på YouTube sådan her. Så ser vi lige en dame, der går i en kjole. Far, hvad klikker du nu på? Det ved jeg ikke. Nå, okay. Må du ind? Du er inde på fjernbetjening nu. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Tak, og tak for den. Hvis I gerne vil se noget mere, så husk at abonnere. Det er gratis. Det er nemt og lækkert. Husk at følge mor og far. Ja, det er vigtigt. Der ligger lige sådan et lille link nede i beskrivelsen, hvor I kan gå ind og ding dong. 100.000. Vi ses i den næste video. Ha' det godt. Hej. Hej.